I dag er vi på Odensevej i Svendborg. Vi skal på besøg hos Garant Gulvcentret. Der er sket en masse her de seneste måneder. Lad os gå indenfor og se på det. Så er vi kommet indenfor i den 800 kvadratmeter store forretning. Og Christian, I tog over. Der er din makker Dennis her i 2021. Og jeg ved, noget af det, I har brugt rigtig meget energi på, det er at sørge for at bevare den gode stemning, altså det gode sammenhold, der er mellem medarbejderne og den positive ånd. Jamen, det er rigtigt. Det er jo lidt at fortsætte det, som vi var i, med en god stemning her, og så også det her med, at vi laver nogle sociale arrangementer, og det ved vi, at det er noget, der virker og styrker det sammenhold, vi har. Så det er rigtig godt. Og det er jo faktisk kun en del af forretningen, man kan se her fysisk, fordi en stor del af det, I laver, det er jo også at køre ud hos kunderne, det skal vi tale om lidt senere. Ja. Men en af de ting, som jeg ikke kan lade mig tænke på, det er, at der er så meget gang i boligmarkedet, og der er så mange, der i forbindelse med at få feriepenge tilbage og sådan noget, gerne vil bruge ressourcer på boligen. Det må også være noget, I har mærket. Jamen, det er det i særdeleshed. Altså sidste år, hvor corona startede, der allerede der havde vi også godt gang i den, og den udvikling, der har været, den er simpelthen fortsat. Vi overtog butikken, hvor at vi var nødt til at lukke på grund af corona, altså detailforretningen. Men vi havde simpelthen så mange kunder, som ringede ind eller via vores hjemmeside bestilte vores gulvbus eller vores gardinbus. Og samtidig så har vi jo så den her erhvervsdel, hvor vi har kørt ud til de erhvervskunder, vi nu servicerer. Vi har lavet for handelsskolen i byen og Hardis nede i byen også. Lavet en masse opgaver lokalt her, så det har været rigtig godt, en rigtig god start. Og vi skal rundt og se nærmere på forretningen her om lidt, men man har jo også mulighed for, skulle jeg til at sige, at få butikken hjem hos sig selv. Det er nemlig rigtigt. Det er igen det her gulv- og gardinbusløsningen. Så nogle kunder vil gerne have, at man ligesom bliver rådgivet i hjemmet. Man får farver og løsninger og se derhjemme. Vi måler op og kommer med de her forslag, der nu kan gøres. Har vi en kunde, der skal have rettet et gulv op, for at man så kan lave en løsning med et sillebensgulv for eksempel, jamen så kan vi lave det hele fra start til slut. Lave undergulvsløsningen og lægge gulvet og efterbehandle det. Så det er jo det, vi kan, den her totalløsning. Og det er lidt ligesom de der russiske babuska-dukker. Altså lige nu kan man kun se en del af det, men indeni gemmer der sig meget mere, fordi noget af det vigtigste i jeres forretning, det er jo at være ude hos kunderne. Derfor er I også rigtig mange gulvlæggere og fagfolk, der kan ud og faktisk forklare sagerne hos kunderne. Ja, det er rigtigt. Altså vi har 8 fastansatte gulvlæggere her. Dygtige gulvlæggere, og 14 mand er vi i alt til at servicere. Vi er alle kunder inden for gulve og gardiner. Så ja. Og som sagt er der altså sket en del her i 2021. Blandt andet er der kommet en ny shop in shop. Lad os gå og kigge på den. Jeg synes selv, noget af det, der kan være svært ved boligindretning, det er det der med, at man ser tingene i forretningen. Og hvis man ikke ser det i sammenhæng, kan det være svært at vide, hvordan det virker det derhjemme. Det er jo det, jeg har gjort her ved at lave et miljø, hvor man kan se, jamen, hvordan tager det så egentlig ud. Det er Nordic Shades, og det er Garants løsning på, hvad man kan gøre ved blandet vinduerne. Jamen det er rigtigt. Altså, det er et nyt shop-in-shop-koncept, som Garant har udviklet, Nordic Shades. Og det er jo de her, som nogen vil sige, lidt gammeldags gardiner, men de senere år, der har det faktisk været vækst i salg af rigtige gardiner. Og det er jo både i forhold til selvfølgelig udsmykningen, men også akustik har en stor fordel, når man bruger gardiner. Og så bliver der altså faktisk lavet nogle ret fede løsninger. Vi har blandt andet skinner på el, og jeg kan lige prøve at... Altså, det er jo en løsning, som vi ser mere og mere både i... sådan nogle gardiner som det her, men alt andet, altså rullegardiner, plissegardiner, alt kan man få på el, og det er der rigtig mange, der vælger. Det kan styres via en app på telefonen, og jamen, det er en rigtig fed løsning, ja, som I kan se. Ja. Og så ved jeg også, at der er mange, der er begyndt altså, at bruge gardiner også som udsmykning derhjemme. Altså før tiden var det jo klassisk, man havde et gardin på hver side af vinduet, men nogen vælger også at sige, at vi har sådan en lille midterstykke med gardin, eller vi bruger gardin i den ene ende for at arbejde med rummet. Ja. Ja, nogle steder der laver vi gardinløsningen midt i vinduet, og så er der måske et midterstykke, hvor der ikke rigtig er noget. Og der kan man sætte en lille stang op, og så sætte et gardin op som sådan en udsmykning, hvor i midtervinduet, der sidder måske nogle lamelgardiner.
Så det er en smart måde at gøre det på. Men det, der er allermest af, det er jo gulvløsninger, og vi skal se på et par forskellige muligheder nu. Noget af det, der bliver mere og mere populært, er jo altså at få træ på gulvene. Og som man kan se, så er der rigtig mange forskellige muligheder. Noget af det, der virkelig er hot, det er jo sileben. Jeg lader mig fortælle, at ejendomsmæglere altså sætter prisen lidt op på huset, hvis de ved, der er sileben. Jeg tænker, det må også være noget, der sælger rigtig meget af. Jamen, det er det. Altså, det har vi også oplevet her det sidste, ja faktisk halve år. Før var der godt gang i den, men det sidste halve år, der er det ligesom om, det eksploderede. Altså, der er kommet mange nye produkter inden for sileben. Det kan være en massiv stav, som sådan noget, vi har her. Det kan også være en laminatstav, man klikker sammen. Man kan få en tynd vinyl, man limer ned, og der, så har et sillebens look. Der er mange løsninger, men det er rigtigt, det er vanvittigt populært. Men det handler om, det er vel også at finde det, der passer til situationen. Altså, i sit hjem er det måske fint med sileben, men i et kontor, hvor der kommer mange mennesker, der er det måske en anden løsning. Så det er vel også noget med, at I kan rådgive og sige, jamen, altså, til udgangspunkt, hvad det kun drømmer om, og så sige, vi har erfaringen, hvad er det, der virker i praksis? Jamen, det er rigtigt, og det er jo, altså det er jo en af vores store styrker også. Det er jo, vi er et hold af professionelle folk, der har været i branchen i mange år, har kendskab til rigtig mange ting, både på erhvervsmarkedet, men også på det private. Så vi, når vi kommer ud, så nogle gange kan det godt være, at kunden har tænkt, at det måske skal være en løsning, men vi kommer så med nogle input til, at det kunne måske være en anden løsning, der så kan gavne den her kunde. Det kan være akustikken på et kontor, hvor man har forestillet sig, at det skal være trægulv. Og der kan vi så se, at hvis ikke man gør nogle andre ting i forhold til akustik, så kommer det til at larme helt vildt. Og der gør tæpperne jo noget rigtig godt, fordi det dæmper jo voldsomt på støj. Så selvom det altså er rigtig populært med trægulve i alle mulige forskellige afskygninger, ja, så har tæpperne bestemt stadig sin eksistensberettigelse. Lad os gå over og se på dem. Som man kan se her, er der altså rigtig mange forskellige muligheder. Og det er noget med, nogle gange så bliver sådan lidt ægteskabsvejleder og rådgiver også, ikke? Fordi at nogle gange så går manden og konen og har måske sådan forskellige oplevelser af, hvad det er for en løsning. Og der er det jo jeres rolle at gå ind og sige, jamen, hvad er det for et behov, der er, og hvordan dækkes det? Jamen, det er rigtigt. Vi kan godt have kone og mand, som ikke er helt enige om, hvad det er for noget, de skal have. Den ene vil måske have trægulv, og den anden vil gerne have tæppe igen. Og jamen, der skal vi jo egentlig bare fortælle de der fordele og ulemper, der er ved de forskellige produkter, sådan så de får truffet den rigtige beslutning. Nogle gange kan vi da godt lige måske skubbe lidt, så de i hvert fald i det mindste træffer en beslutning jo. Ja, så det er rigtigt. Men jeg kan ikke lade være med at tænke, det er jo også det der med, altså med at, altså, man får, hvad man betaler for sig. Det er jo også noget med at sige, jamen, hvad er det nogle forventninger, man har? Og det er vel også en af jeres store opgaver at sørge for, at når kunden kommer ud af forretningen, at de så ender med at være glade for den løsning, de har valgt. Jamen, det er jo også det, som, det er måske også andre, der kan, men med den erfaring og viden, vi har, der er det vigtigt for os, at kunden kommer hjem med det, de forventer. Så køber de et lidt billigere tæppe, så er det vigtigt for os, at de har en forventning om, at det ikke er noget, der holder 20 år, for eksempel. Så ja, så vi går rigtig meget ud af den her rådgivning, så de får det rigtigt med. Nu kan jeg jo se, at der er sådan meget forskel. Altså, nogen har lidt længere hår end andre, og forskellige sådan, typer. Hvad er det, der er allermest populært sådan lige nu? Jamen, det fladvævede tæpper, det har vi haft gavn af noget tid. Det er måske ikke så traditionelt, som, eller gammeldags, som nogle tæpper kan være. Det ser lidt mere ungt ud. Så det sælger vi rigtig meget af. Og det er jo også det her med, nogen de siger jo, jamen tæpper, det har man ikke mere. Det er gammeldags. Men det, der er jeg nødt til at sige, det er der altså ikke. Eller det er i hvert fald ikke det, vi oplever på salget af det, fordi vi sælger masser af tæpper. Og der er de her gode fordele ved. Nogle tæpper er der jo 10 års pletgaranti på. Og det giver et rigtig godt indeklima i forhold til akustik også. Så. Jeg skulle til at sige, for det er jo også det der med at sige, hvad er det for et rum, og hvad skal det bruges til? Altså er det et rum, hvor der er fyldt med mennesker, eller er det sådan et udstillingslokale? Altså hvad er det, man skal bruge det til? Ikke? Ja, jamen, det er rigtigt. Vi kan have nogle kunder, som måske har et køkkenalrum med et stort bord, hvor at, når man sidder omkring, det er en masse mennesker og snakker, og der er klinker på, og man har glatte vægge og lofter, jamen, så er der bare en forfærdelig akustik. Og sådan et sted, der kunne man lægge et løst tæppe på jo
at få lavet noget af det her med en kant på, og det vil dæmpe den her støj, der er voldsomt. Nu er du selv inde på klinkerne, og det er jo noget, som I har noget nu, men det er jo noget, I meget snart får meget mere af. I har jo et mål her i år. Jamen, det er rigtigt. Altså, det er, vi kan sige, at butikken, som den er nu, er jo det samme, som den har været under de her sidste 3-4 år, jeg har været her, hvor vi har lavet nogle nye udstillinger, men butikken, den står bare knivskarpt. Så vores lille barn nu her, det er jo det her med klinker. Vi har lavet en lille klinkerafdeling op ved indgangen for cirka et par år siden, og der har vi solgt rigtig, rigtig godt. Vi har lavet nogle aftaler med lokale murermestre, og ligesom kunne fornemme, at der her på Sydfyn er mangel på et sted, hvor man kan gå hen og se klinker, altså en ordentlig udstilling med noget mængde i, og så ikke mindst nogen, der brænder for det og gerne vil kunderne. Og det, vi har fornemmet og har hørt fra mange, at de kører til Odense, og det synes vi jo er helt åndssvagt. Så omkring sommer, der åbner vi cirka 300 kvadratmeter klinkecenter her i butikken. Her til sidst kan jeg altså ikke lade mig at spørge, hvad er det allerbedste ved dit job? Jamen, nu har jeg arbejdet med det her i 27 år, og jeg brænder bare for gulvbelægning og sælge den rigtige løsning til kunderne. Så den her kundetilfredshed, hvor man får feedback på, og det er fedt. Og så er vi bare en samling af kollegaer her, der bare er hamrende dygtige, og både på gulvet, altså gulvlæggerne, og også i butikken her, det er virkelig fedt. Så. Og man kan altså godt mærke det, når man kommer på besøg hos Garant Gulvcenteret på Odensevej i Svendborg. Der er en rigtig god stemning, og det er et dynamisk team, der er klar. Og altså også med masser af muligheder, enten for at komme og se tingene her i udstillingslokalet, eller simpelthen at få nogen hjem, og så har de prøver med, så man kan finde den rigtige løsning derhjemme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.